skal et godt bryst til? Jeg mener, hvad må man ikke gennemgå for at hive 10 millioner svenske kroner i land og bagefter sælge hele Venedig til Texas? Når man har hele den danske underverden plus mafiaen i hælde? Jeg taler med advokat Gravesen fra advokatfirmaet Gravesen, Gravlund og Graveperle. 40 millioner i guld og ædelstene og alt det der. Mm-hmm. Måske lidt mere, måske lidt mindre. Der er i hvert fald nok til dig og mig. Alle de perler og rubiner. Hvem må du have betalt, sir? Take it away for my eyes. Gangster. Du ved, hvad der skal gøre. Masser af skæg! Masser af mafia! 10 millioner kroner svedensk. Oj, bliver man til arm. De bliver trumlet ned! Aften bor lidt fløde, Pimrod. Og som min pappa sagde, da jeg skulle rejse, Arne, gør turen om at Danmark og hils på skibsredder Krøll Knudsen og hans familie. Og det er vi meget glade for, de gjorde, Anna. Tak, tak, Offenborg. Jo, som jeg sagde, det var smukt af dem at komme. Masser af dejlige vibrationer. Vi lige har det. Tillader vi. Skal bare lige... Masser af passer. Ja. Ja. Ja, vi skal lige se, hvad den giver. Ja. Lad mig falde død om. Det skal ikke være længe. Masser af uhygge! Ja, det er sikkerhed. Hør du bare det efter, og husk, hvad jeg siger. Give him the money. That's a daily dollars. Kort sagt, de vil gyse, de vil grine, de vil klappe, så hænderne bliver rødglødende. Jeg skal personligt sørge for, at der står en spand koldt vand ved udgangen.